Hej, jeg er Rebecca fra Skobox. Jeg vil fortælle dig denne sko fra Gabor. Her er faldet en super flot pomp, helt klassisk udtrykket, lavet i ruskind. Den laver med kilehæl hele vejen hen, og der er simpelthen sat ruskind på kilehælen hele vejen. Den giver god støtte på hele foden og er nem at gå i. Nedunder er det rågummisåler hele vejen hen, så de er bløde og fleksible at have på. Skoen her er lavet med lækkert skindfor hele vejen indvendig, så den er enormt dejlig og åndbar. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.